Hej. Nu starter vi en ny forfatterskole igen. Det er forfatterklasse, gratis forfatterklasse her på Saxo. Og det er jo så tredje gang, for nogle af jer måske. Ja, det er jo sådan, at alle er velkomne, både dem, der har været med på runde 1 og runde 2. Men der er jo så også runde 3 her, så man enten kan hoppe direkte ind på, eller hvis man har taget de andre øvelser, er det selvfølgelig også super fint. Vi skal nok satse på, at det bliver nogle nye øvelser, som I ikke har prøvet før. Ja, der vil ligge 5 øvelser. Ja, så og vi satser på at starte her en gang i november. Jeg ved ikke, om jeg tør røbe dato endnu. Jo, det bliver så 2. november. Vi går i luften og med kommentarer ugen efter fra os. Det bliver samme koncept, som vi kørte sidste gang med, at I sender tekster ind. Og vi læser igennem, så mange vi overhovedet kan i løbet af ugen, og så kommenterer vi på 3 af teksterne hver uge og laver en generel opsamling, noget evaluering på det emne, der har været i spil. Ja, men den store fordel er jo, at I også får respons og kritik fra alle de andre, eller i hvert fald fra rigtig mange af de andre. De andre gange har I været sindssygt gode til det, så det håber vi, at I kan. Ja, så det er jo både os og alle de andre, som er inde og skrive og kommentere. Så der skulle meget gerne komme en masse gode ord med på vejen. Ja. Så vi glæder os rigtig meget til at komme i gang igen og til at læse jeres tekster. Vi ses til november.